Oplev Kikini Women's Tan Through Print Swimwear-kollektionen, hvor moderne design møder innovativ strandmode. Disse smukke print bikinier og badedragter er skabt til kvinder, der elsker stil, komfort og en perfekt sommerglød. Med avanceret tan-through stofteknologi lader materialet solens stråler passere gennem stoffet, hvilket hjælper med at reducere synlige tan lines og giver en mere jævn og naturlig solbrun hud. Perfekt til strand, pool og sommerferie kombinerer Kikini mode, funktionalitet og komfort i hvert design. De lette, åndbare og hurtigtørrende materialer sikrer, at du føler dig frisk og komfortabel hele dagen. Uanset om du vælger en trendy print bikini eller en elegant badedragt, fremhæver hvert stykke din naturlige skønhed og personlige stil. Gør din sommer mere stilfuld og innovativ med Kikini. Udforsk kollektionen i dag og oplev friheden ved tan-through swimwear med moderne og farverige print designs.